Bengt Nielsen har 2 gravhunde. Dem luftede han 1. marts. Så gav det et ordentligt smæld i benet, og jeg kunne næsten ikke gå hjem. En tur til lægen endte med et nyt knæ, og på Næstved Sundhedscenter bad man Bengt Nielsen om at træne derhjemme med en touchskærm. Så sagde jeg til Anja, det kan jeg ikke finde ud af. Og jo, sagde hun, der er vejledning på, hvordan det skal gøre, så det kan du sagtens. Og det kan han faktisk. Så vil jeg så trykke på skærmen, så mit program det kan gå i gang. En gang om dagen træner Bengt Nielsen sit knæ hjemme i dagligstuen. Jeg synes, det er godt, man kan blive hjemme, og så gør de øvelser der. For de kan sætte mange forskellige øvelser på, og sværhedsgrad og så videre. Og det synes jeg er godt, og det skulle man faktisk tilbyde alle. Et kamera holder øje med, at patienten gør øvelserne rigtigt, og så vurderer udstyret, hvordan Bengt Nielsen klarer sig. Jeg skulle gerne op på 100 jo, men der er nogle, de er kun op på 80. Og det er fordi, der nogle øvelser, de gør saksugtmål. Kamera og touchskærm sender oplysninger til Næstved Sundhedscenter. Er det Bengt? Hej Bengt, det er Maj-Britt ude fra Sundhedscenteret. Ja, hej. Og hvis Bengt eller hans fysioterapeut har spørgsmål til træningen... Ja, men jeg kunne godt tænke mig, at I var lidt hårdere i det. Ja, jamen umiddelbart, så kan jeg ikke se, der skulle være noget vejen for, at du ikke får det. Klares det ved en telefonkonsultation. Det er jo en god idé for de borgere, som har svært ved at komme herind, hvis de ikke har energi nok til det, eller simpelthen er for dårlige. Og så er der også nogle borgere, som har svært ved at være sammen med andre mennesker. Og så er der selvfølgelig alle dem, der har travlt. Den virtuelle genoptræning skræmmer hverken Maj-Britt Juhl. Det er meget simpelt, og det er jo med touchskærm derhjemme. Eller Bengt Nielsen. De kan ikke tage fejl af det der. Alle kan finde ud af det. Og systemet gør langt fra terapeuterne arbejdsløse. Vi kan gå ind og se en masse statistik, og vi kan gå ind og se helt ned til den enkelte øvelse, hvor god den er, og hvor godt den er udført. Hun er også lidt streng jo, ikke? Ja, der kan man sige, ej, nu slapper jeg lige lidt af, ikke? Men så ringer hun jo bare og siger, det er ikke godt nok. Ved du hvad, jeg har været ind og kigge lidt på din statistik, og jeg kan se, der er en enkelt øvelse, der driller dig lidt. Og så kan Bengt komme videre med sin hjemmetræning.